Jeg kan for mit liv ikke se, at det er intelligent at sætte sig lidt nogen som helst steder og ryge hash, være langhåret og uvasket. Og jeg kan ikke se, at det hjælper på noget som helst. Det kan jeg ikke. Udover at folk bliver mere og mere gale på mig, mere og mere trætte af at se noget mere på. Må jeg lige op med noget? Hvad synes du om langhåret? Det er 50 volt.